Jeg har jo fortalt jer lidt om garantiobligationer, og jeg har vist jer, at vores undersøgelser tyder på, at hvad dem angår, der er der så at sige hul i sparegrisen. De er simpelthen for dyre, for når man regner efter, så mangler der 6 kroner i værdi for hver gang, man investerer en 100-kroneseddel. Og i mit lille ekstra foredrag her, så vil jeg gå lidt mere i detalje med de der 6%, fordi vi har selvfølgelig været dybere nede i tallene. Og det første, man selvfølgelig kan spørge sig selv om, det er, hvor bliver pengene af? Og lad mig bare sige det med det samme. De 6%, der mangler, det er værdi, der tages væk fra investorerne, og som nogle andre tjener. Og det er ikke usædvanligt, at der er nogen, der tjener penge, når man handler værdipapirer. Men 6%, det er rigtig, rigtig meget. Og det er, og det har med det at gøre i det her tilfælde, at garantiobligationer er indviklede investeringer, og der er mange parter involveret i processen omkring udstedelse af en garantiobligation. Og de skal alle sammen tjene penge. Der er for eksempel ham, der skal levere lottokuponen. Der er ham, der skal levere den sikre del af pakken. Der er ham, der skal pakke det ind og lave de her flotte farvede brochurer. Og så er der ham, der skal langt over disken og sælge det. Og hvis de alle sammen skal have 1,5%, så løber det jo op. Så i det lys, så er 6% måske ikke overraskende. Der er ikke nogen her i verden, der arbejder gratis. Der er altid omkostninger. Og derfor er der også lavet regler og anbefalinger for eller om, at banker skal oplyse om de her omkostninger, når de sælger de her produkter, som de kalder det, til private investorer. Og så bliver det jo spændende, fordi hvis bankerne skal oplyse om de her omkostninger på den ene side, og vi på den anden side regner dem ud, så kan vi jo sammenligne de to ting. Så kan vi sammenligne de to tal, og så kan vi se efter, om de er ens. Og den analyse har vi naturligvis lavet. Og jeg har jo vist jer, at det vi finder ud af, det er, at værditabet, omkostningen ved investering i en garantiobligation, det er omkring 6% i gennemsnit. Og det tal, bankerne oplyser, det er, at den samlede omkostning i gennemsnit er 3%. Og så må ungdommen godt sige, what the fuck? Det er jo en kæmpe forskel. Hvad er der galt? Og der er sådan set kun to ting, der kan være galt. Den ene er, at vi har regnet forkert. Og den anden mulighed, det er, at bankerne kun fortæller den halve sandhed. Og for at være helt ærlig, så troede vi da i starten meget, at Monique, det er os, der regner forkert. Og vi tjekkede beregninger og programmer og modeller igen, men vi fandt ikke nogen fejl. Men på den anden side, så havde vi også svært ved at tro, at bankerne ville erklære, at de ville oplyse alt, og så alligevel ikke gøre det. Men det er det sidste, der er tilfældet. For da vi kiggede reglerne efter, som bankerne selv har skrevet, så er deres definition af omkostninger simpelthen så snæver, at i realiteten er det kun halvdelen af dem, der kommer med i det tal, de oplyser. Så det er forklaringen på den der forskel. Så vi kan godt konkludere, at investorens omkostning ved garantiobligationer rundt regnet er det dobbelt af, hvad bankerne siger. Så hvis man vil være lidt fræk, så kunne man kalde det et omvendt bankrøveri, altså hvor bankrøveren sidder på den forkerte side af disken. En anden opdagelse, vi har gjort, det er, at kompleksitet og omkostninger går hånd i hånd. Så jo mere indviklet sådan et produkt der, det er, jo højere er omkostningerne også. Nogle gange kan man godt have en mistanke om, at i virkeligheden med vilje gøres indviklet for, at bankerne bedre eller lettere kan skjule, hvor meget de tjener på produkterne. Så jeg startede med at spørge, er garantiobligationer en god idé? Ja, det synes vi ikke. Det er simpelthen for dyrt. Det er for eksotisk for almindelige mennesker, så det gode, klassiske investeringsråd, der gælder også her, lad være med at investere i noget, du ikke forstår. Det er ligesom enhver pokerspiller ved, hvis man sætter sig ved et bord og vil spille poker, så skal man det samme starte med at finde ud af, hvor sidder idioten. Og hvis ikke du kan spotte idioten, så er det nok dig selv, og så gælder det om at komme derfra i en fart, fordi så tager man garanteret penge. Så tak for opmærksomheden.